Hey YouTuber. Wow, nu lægger jeg. Nå. Hey YouTube. What the fuck? Nå, okay. Okay. Godt. Ham der I hørte der. Jeg ved ikke helt hvad han er lige nu, men ja. Det er ham der er mærkelig. Bare så I ved det. Okay. Okay. Hvad skal vi lave i Vi skal dag? op til se ham der, fordi det er bygget, tror jeg. Okay, vi skal se ham her bygge. Jeg ved ikke, hvor godt han bygger, men han har været staff engang tæt på. Så lad os se, hvad han laver. Vi jagter ham. Han har ikke set os. Hvor blev han nu af? Hvad hedder det nu? Hvad hedder det sådan noget? Vi hvad? Stalker ham. Det var længere. Vi... Hvad nu det hedder? Vi stalker ham. Tænk på sådan lidt, at der er en glukker på ham. Okay, lad os se om der er nogle staffs på, som vi muligvis skulle TP til. Muligvis. Nej. Så message. Reso. Jeg håber, at det er okay med ham, at det... Af til ham. Hey, men han siger jo nej. Se her. Du kan jo alligevel ikke. Du er ikke engang TPA. Du har kun en message ham, ikke? Hey, you. Oh. Så grav under jorden hen til ham. Det her har jeg... Nej, ved du hvad, jeg har ikke engang lyst til at prøve dit skide x-ray. Hvis der er nogen af jer, der kan lide x-ray, så tror om igen. Jeg laver ikke noget med x-ray, undtagen lige når det gælder lys. Godt, det der var ikke lys. Det her var lys. Sådan der. Booty. Det er sagtens slet x-ray, når det er lyst til. Nej. Bare så jeg ved det, han kan flyve, fordi han er trusted inde på Ja, jeg har... Ja. Hvis man vil spille på den, så kan du altid join den. Her i pinden og server. Der er 4 eller 5 server inde i. Fuck, nå, men værsgo. Der går den direkte til seniormoderatoren. Jeg tror godt, at han kender IP'en mere. Hvad? Jeg tror godt, han kender IP'en. Ja. Nå, men det var så den. Okay. Lad os lave noget andet. Byg et hus. Gå til kreativ. Så giv til det at bygge. Ja, okay. Hvad? Okay. Okay, han har mange server her med. Så lad os gå til kreativ. Og så ved det, nu er det en anden server. Ja, det er stort set den samme. Det er bare en kreativ server. Der er så ingenting, for der kan du donate også. Udover builder selvfølgelig. Og man får world i dit, hvis du... Ja, sådan noget slags world. Det her kan jeg meget godt lide. Og det er bygget uden world edit. Det er det. Fordi de må ikke selv bruge world edit til deres egen hus. Jo. Nej. Jo, man kan købe det, så man kan bruge det. Ja, men ikke, de må... Nej, men det er lige meget om det er admins eller noget. Det er bare til donatorer. Herinde, der må de ikke selv bruge det. Hvad skal de så bruge det til? Ja, han har selv lavet det. Jamen, hvad skal de så bruge world i det til, hvis de ikke må bruge det til på deres Hvis de skal ordne andres hus. Jeg kan godt lide, at vi sidder og har den her samtale lige mens vi optager, ikke? Jamen, det er jo kun på serveren. Nå, ja, okay. Flot. Han ikke forstår noget, ham der mener. Jeg tror nok, det er sådan der. Jeg ved det ikke. Nå, det var det. Det er dit. Ja, forestil os lige, at vi er ikke helt færdige. Overhovedet. Nå, vi har lavet den her indtil videre. Nu skal vi lave en mur. Og så er der en mur hele vejen rundt, og det skal jeg lave. Det er sådan en slags udkigstårn, og så kommer der måske til at være noget herinde. Der kommer til at være skov. Skov det hele? Nej, Men det var det, du lige sagde. der kommer til at være skov udenfor. Ja, men det kan godt se lidt kedeligt ud, altså. Jeg ved godt, det ligner en vulkan. Ja, det kan faktisk godt ligne det. Duk.
Men ja, sådan ser det faktisk ud. Hey. Men jeg kan ikke lide, når jeg lægger. Man kan ikke, jeg ved ikke, om man Men det kan kan gøre. bygge videre, Max, men jeg vil se på det. Mig, bygge videre. Hvad? Du vil bygge muren. Ved du hvad, var det ikke noget med, at vi skulle tilbage til server med? Nå ja, Du kan gå til PvP-serveren. den her server, hub-serveren, den er sådan sjovere ballade, og det starter du altid op her. Prøv at se her. Du skal lige vise dragen. Se her. Dragen, den er også mega fed. Det er vildt, det der. Hey, sådan der. Fuck. Woohoo! HC server. Det er portalerne til de andre. Gaching. Og det der, det er portaler til andre server, som han har. Hey, jeg vil ikke op. Okay. Man kan sætte sig her faktisk, ser. Vi skal sidde lige i midten. Bum. Hvad er det, du sidder i? Du gør det af med. Du må ikke bevæge dig. Sådan der. Bum. Man kan sidde ned. Okay, lad os komme op herfra. Sådan der. Selvom det faktisk kun er en trappe. Ja. Nå. Det der er vist nok slutningen på en af parkoursene. Nå. Okay, så er der en parkour derovre, en parkour her. Jeg kan bedst Så lide... jeg ved det, jeg hedder Oscar. Ja, Jeg kalder for det. ja, han bliver kaldt for det. Jeg ved ikke hvorfor, men... Det her er mit navn, uden stort M, og det er hans navn. Ja, vi kender hinanden. Ja, ja. Vi er også fætre. Nej. Og jeg skal lige op på Grumpy's parkourbane. Whoopsie. Dup. Jeg ikke spiller altid nu. Nej, han sidder meget... Jeg sidder på min computer. Okay, det der, det var dårligt. Nå, så kan jeg jo lige dø. I forstår det, jeg er nær til parkour. Jeg ved ikke. Du starter. Og så starter du op her. Der er mange, der tror, at de... lige så snart, at Nu går du ind og bygger noget mere. ham her kommer på. Så er det ungeren. Okay, vent lige lidt. Jeg tager den lige sidste gang. Lad os se dig fæle. Var det ikke meningen, man skulle op herfra? Hodada! Ja, endelig. Bup. Okay. Wow, han faldt godt nok langt ned. Okay. Ved du hvad, nu går jeg ind på... Har du stadig klart første trin? Jo! Ej, Mere end just, det var du. Ej, jeg var længere før. Hold da op. Ahmed her er... Seniormod. Ved han ikke? Finger dammit. Ahmed. Nej, dammit. Nå, dammit. Det betyder Ahmed. Jeg ved ikke, hvorfor jeg kaldte det, men det skulle hedde et eller andet. Det her er... Jeg går nu ud og bygger noget herude. Bum. Det er mit hjem. Jeg har selv bygget det endda. Det har jeg faktisk ikke. Det ved de sgu da godt. Så er der en mobspawn lige dernede, og jeg har også helt til. Ja, hvor meget har du egentlig betalt for at få trusted? Jeg har betalt 480. $80. Og du har betalt 0. Men du skal snart donate, ikke? Jo, til PvP, så er Nej, fuck af med PvP. Hey. Kan du få den her? Nej, nu ved jeg godt. Ja, det kan jeg godt. Ja. Nu kan jeg ikke. Bum bum. Nej, men jeg kan lave en faction bagefter. Ja. Og så kan jeg gøre det her. Det kan du heller ikke få. Og så kan jeg få guld. Nej, Iron Armor også. Ja. Bum bum, hva'?
Ja, så prøver jeg at gå ind på PvP-server. Noller. Noller. Det tog mig hele ugen. Nej, nu kan jeg først tage den frem i morgen. Nu skal vi... Nu går du ind på PvP. Hvorfor nu? Du har lige bedt mig om at bygge, og nu er det... Jamen, du bygger jo ikke. I skal lige se noget forresten. Han er ikke så smart, vel, men vi bliver jo nødt til det. Hvor fanden? Med sit slot. Hvor fanden er han henne? Hallo? Ikke løb fra mig. Der. Hvad fanden? Hvad fanden laver jeg? Hvor er du nu? Ja. Nu kan han ikke se mig Hvor er lige du så. en flagmus og flyve? Nej, men jeg kan ikke... Jeg ved ikke, om jeg må gøre mig til det. Nej, jeg må ikke. Okay, så er det... Din høne. TP til dagen. Der. Hvad fanden er det der ikke hacket? Det han laver? Nej, han har gjort sig til en lille hund, og så flyver han. Hvor blev han af? Jeg tror godt, at det er lige var en lille hund. Ja, sådan en baby ud. Jeg skulle ikke se. Jeg synes, det er som normalt ud, hvor han... Kig under det. Nej. Mansion, hvad er det? Det er sådan et kæmpe hus, eller hvad du vil kalde det, ikke? Hvor blev han af? TP til ham igen. Det her. Kig ned på jorden. Han er ikke hernede. Chicken gonna die. Nå, men så svømmer jeg bare op igen, okay. Er du godt på, eller? Ja, jeg har godt på. Man kan ikke selv se, men er en kylling og sådan noget. Han er der. Shh. Ja, nu skulle jeg ikke til dig. Bare flyve. Så tror jeg, han er en... En chicken skal sgu da ikke flyve så højt. Nå, kan man ikke? Jo, du kan bare flyve normalt. Rigtigt. Kan man ikke det? Det ved jeg ikke. Nå, Hvis han kan med en ulv, så kan du også med en kylling. jeg ved ikke engang, hvor lang tid det er Prøv op lige til. at gå ind til PvP, så skal du få dig nu. Hey, han smuttede. Se her. Skriv lige, at jeg skal gå til sit slot. Han kan godt lide det slot. Han er meget glad for det. Gå til dit slot. Og så er han gået af. Nej, det er fordi han er discused. Han har fundet en by. Det vil jeg protecte. Skyld dig. Skyld dig. Kan de så heller ikke gå ind i det? Jo. Han er ved at bruge Jackson. Skyld dig. Kan han ikke se det dig? Jo. Udenom. Boom. Er det hans? Fuck, det er hans. Er det ham, der er kyllingen? Prøv at slå på kyllingen og se, om du skal skade den. Bu. Det er hans. Det er ikke din protection. Det er derfor. Skal vi se, hvor han er henne?
Jeg kan klare det med min paystone. Han har fået det. Han har fået det min paystone. Jeg tror, at jeg sluger på dig. Shh. Han har også det. Det er hans. Shh, vær stille. Nå ja, han kan ikke køres. Hvad har du tænkt på? Han kan høres. Jeg er her ikke. Hvad skal du, hvis du går hen til det skelet? Jeg er her ikke. Jeg var her før. Der er ikke noget. Lige der. Det er huset, det kan han tage. Skynder. Nej, bag. På den anden side, derovre. Nu har han taget det. Jeg vil godt give ret på 4 brød, ikke? Det er også meget det der. Men du Først. Sig, jeg satte det først. Jeg satte først. Jeg bliver sur. Tror ikke, du skal vise dig en video. Hvad? Tror ikke, du skal vise dig en video. Nej, han blev pisse sur. Nå, ja. Kom ind. Nå, prøv lige at... De skal også se PvP, så. Okay. Så kan jeg PvP, hvis det skal være. Ham der skal jeg have fat i. Hvor kommer jeg ind henne? Du har lukket døren til, jo. Ja. Du har en dang til. Hej. Godt. Hej. Der var 2 mænd. De åbner døren. Der. Hvad? Fint nok. Jeg er bare for alting. Hvis han vil lege, jamen det er helt i orden. Bare skal jeg sige noget? Nå. Ser det. Se, nu kalder jeg ham jo det, ikke? Se her, har du noget godt? Nej. Han var godt. Nej, det har du ikke. Det er bare du er XP bubbles eller? Nej, det vil jeg ikke godt lov til at have. Nå. Okay, vi skal vise jer et andet sted. PvP? Recorder. Okay, vi skal vise jer en anden server, som er HC PvP. Fordi... Okay, server... Er det Alpha PvP eller bare PvP? Godt. Jeg tror lige, jeg vil proppe det her i min enderchest. Det. Har du måske en forklaring på det her? Måske. Men i nej. Eller vent. Bare det der A. Lige prøv at trykke. Derpå. Godt. Jeg overvejer. Han er lidt af en nørd, så... Ja.
Okay. Det, jeg gik ind og... Jeg tror, ja, det er 6'eren, så kører vi. Okay. I sætning, det var ikke det, der gjorde det. Der er lavet lidt om her, men okay, lad os prøve det. Du skal skjule dit sværd, du kan ikke stå der. Du skal ud. Hvorfor hopper han så meget? Wow, nu ved jeg hvorfor. Er det derude? Ja. Lige snart du hopper ned, så du skal ikke have dit sværd. Hold sværd. Du har, må jeg lige se dit E? Tryk lige E. Har du rustning på? Nej, så går du bare rundt, ikke? Og så når du ser en, så bare tag et sværd frem og slå dem. Bare lidt rundt. Fordi folk går ikke efter dig, hvis de ikke kan se, du er i gang med. Så går de ikke efter dig. Slår han bare lige her, ikke? Der kan med dejen. Ej. Og bag. Fuck, du mister hovedet. For fanden. Man kan skyde med raketterne med højre klik. Bare hop ned der, det mister ikke liv af. Ej, overhovedet ikke. Jeg hoppede ned hele vejen, jeg mistede intet liv. Nå. Det er derfor, de hopper. Eller, lige. Au. Stop det. What the god? Jeg har også prøvet, at man ikke kommer over. Nå, nu døde jeg så. Nå, nu prøver vi igen. Må jeg så prøve? Nej, det må du i hvert fald ikke. Du må jo sætte dig på den der computer der. Kan ikke til mig? Ej, nu stopper det. Gosh. Nå ja, hvorfor ikke? Vi prøver jo bare en gang til. Nå, den her, den... Den er ikke så god til parkour. Nej. Men den... Jeg blev private på den. Jeg har spillet 24 timer på den. Den her? Ja. Det vil jeg også være. Nå ja, det her er... Jeg kan godt lide, at jeg nakkede en med digerøddene med en stensværd. Fuck. En lag. Jeg håber, det er læk. Ha, hacker. Specialist. De har spillet derinde. Ja. Nå, ja, Milo, ved du, hvad det der command hat gør? Hat. Ja, HAT. Det er bare så du får en blok på hovedet eller andet. Nå, Men det kan jakke derinde. Prøv at hoppe ud over. Se, hvad der sker. ja, nu prøver vi bare, ikke? Bare sådan for sjov. Wow. Okay, det er læk. Lad os se, kom nu. Nej, hvad er der herinde? Hop. Kan du ikke svømme? Nej, jeg falder bare. Hop ned der. Gå ind der. Skynd dig. Der! Nej. Ned er det der. Prøv at lys. Kom nu! Bare gå fremad. Jeg prøver! Hele tiden. Ja. Wow, stjernefri himmel. Giv mig lige Jeg en... kan også tilbage. Fuck, det er lag. Ved du hvad, jeg overvejer? Jeg relogger lige. Lad os se, hvor du så er. Ja, lad os se. Jeg er helt tilbage her. Tina for fun. Wow. Fedt navn. Eller ish. Skills. Skills. Jeg bare kan løbe banen igennem. Tag ham her. Markin. Jeg tror ikke, det var en hende, men okay. Det lignede. Nak. Diamond konge. Sure, I like a diamond. Han har boner. Der boner på. Det er en lille hobo. Jeg tror, vi bliver nødt til at klippe i den her. Hey! Han er vores. Man stjæler ikke her. Man kan stige level, Milo, for at se. Man kan se, hvad level de... Jeg lavede, tror jeg, det er noget med 40. Jeg har nakket så mange. Og så er der nogen, der er 101. Au for. Nu jeg har bare løbet ud og dø så mange gange, så jeg kan ikke have mere minus power. Jeg har minus 50 eller sådan noget. Så jeg nakker mange. Så får jeg ikke Han må power. meget gerne snart dø. Fordi når han har fuld mad, så Ja. har han 53 boner. Du er boner, Milo. Jeg har boner på.
Holy! Han er efter mig. Om 30, så kan du skubbe ham ned, når han kommer. Op. Stig afsted. Ej, kravl afsted. Jeg er ikke engang efter dig. Så kan du godt hoppe ned. Shh. Milo? Ja. Nu, så hvis der står det der is no longer in combat, ikke? Hvis du TPA og væk går til spawn, før det er kommet, så dør det. Ja, det vil jeg godt. Sådan var det ikke før. Så man skal vente her lang tid. Kan vi lige prøve at logge ind på min og se, hvad jeg har med det? Vi kan logge ind på en begge to, så kan du få en diamond-rustning af dig. Du skal bare ikke dø med den. Jeg kan ikke love noget det. Det er i hvert fald på. Du skal Nå, nu er jeg færdig. Jeg dykker på mit liv. Shh. På et tidspunkt, der var to med de diamond-rustning, vi var 30, der jagtede dem. Vi nakkede dem, eller YouTube, vi var 30 mod 2 med diamond-rustning. 30 bare med hænder, vi fucking pwnede dem. Vi skal huske at snakke på YouTube, Milo. Ja, jeg ved det godt. Nå ja, okay. Ja, som vi sagde, det her, det er jo så en server, hvor du, som jeg nok dør nu. Ikke stå stille, gå rundt om den. Ja. Nå, det her er en PvP-server, så du kan faktisk, jo længere tid du spiller på den, jo, du får et nyt rank, jo, når du har spillet 24 timer, så får du private, så kan der nogle flere ting åbenbart. Så lad os lige prøve noget. Så også se, hvis man skal blive 0 timer eller 2 timer. Ja. Man kan også købe ranks. Nogle andre. Ja, man kan selvfølgelig også købe, ikke? Du kan lige vise ranksene. Hvad de kan. Så, hvad? Du skal lige vise ranksene. Okay. Det her er nogle af ranksene. Der er automatisk ranks og donator ranks. Der er Colonel, Commander, Elite, General og Admiral. Og rank 8, så kan de se, hvor meget man skal spille for at blive en major. For at blive major skal I minimum have spillet... Nej, det var en 7, så man kan se. Det var en 7. Så prøver vi 7 så. 78, det er der nok ikke noget, der hedder. 7. Der skal du mindst have spillet 1200. Øj, er der drop party? Nå, så hopper jeg der. Jum. Jeg havde håbet sådan på, at jeg kunne få nogen, ikke? Men Der er mange. prøv at se, hvor mange vi står. Så Tryk F5 og kig. Det går ikke hurtigere at hoppe. Du kan ikke tage den i luften. prøv at se, vi er her mange her. Og jeg gider ikke engang prøve, fordi det er... Ej, jeg kunne bare ønske, han havde et eller andet, og så slog han dem bare lige dem alle sammen. Vi prøver en fiskestang. Du kan slå dem med den. Ved du hvad det? Jo, og jeg kan fange dem. Men du kan ikke hive rundt med den. Nej, det siger jeg. Selvom det kunne da være ret nice. Vil du pause og så gå helt ud, ikke? Så kan du godt nå dem.
men så med de en hvid. Du en hej til en fisk. Der er en hvid hej, tror jeg, hvis værd. Hvad er det der? Ligesom Call of Duty, ikke min? Ligesom Quickscope. Så, vi rammer ham derovre. Dudum. Ikke dræb mig. Please, skøj mig. Ej. Nå. Jeg ved ikke, om vi er rigtig... Jeg skal snart hjem. Også herfra. Jeg skal hjem og se Paradise Hotel. Mm-hmm. Der bliver bare kastet golden apples rundt, ikke? Så lad os lige se, om vi kan få fanget bare et. Ja, jeg fik leaves. Wow, dem kan jeg aldrig bruge. Gone. Wow, det var tæt på. Nå, man kan ikke dræbe her. Nå, jeg tror ikke rigtig, vi har mere. Jeg lige skal... Se, nej. Jeg står helt stille, fordi han har åbenbart noget, han vil vise. Ja, du har klemt et sted. Ja, hvad er det? Og skal op på muren. Nej, ja, der kan man godt være op. Men det er hernede. Ja, der er også PvP. Vi nakker hende der. Kom her. Hvordan blev hun af? Ind i æder, kan du finde nu? Det er derfor, du ikke lov til. Fang hende. Nej. Jeg skal. Nu så kaster bare 2 bøffer til dig. Ja, så ned til den. Du er nødt at tage den. Ned og tage den. Du kan også få en bøf, hvis det er det. Ja, Han henter dem, han henter dem. Ja. Kom så. Okay, jeg tror ikke, vi har mere. mere. Ja. Hej! Det skal vi lige se.